Hos IFØ arbejder vi hver dag for at skabe de bedste sanitære produkter. Det ønsker vi at gøre med fokus på miljøet. Vi er ikke i mål endnu, men her er nogle helt konkrete tiltag, vi er stolte af. Hos IFØ producerer vi lokalt i Norden på vores fabrikker i Sverige og Finland. Det betyder kort vej fra fabrik til dig. Strømmen på vores fabrikker kommer fra vandkraft. Det giver bare god mening. Alt vores porcelæn har en EPD. Det betyder, at du kan se, hvordan vores toiletter og håndvaske påvirker miljøet. De fleste af vores gulvstående toiletter skyller med 2 og 4 liter skyld, som er blandt markedets mindste vandforbrug. Vores porcelæn er uden skadelige stoffer og er et langtidsholdbart materiale, der gør det velegnet til genbrug. Se mere om vores tiltag på ifø.dk.